Godmorgen. Og velkommen. Til. En ny. Video. Så er vi fandme kommet udenfor afsted. Til træning. Jeg skal sidde til Skanstul, som er det område, hvor det træningscenter, jeg har lyst til at træne i dag, ligger. Så tænkte jeg lige, at jeg vil snakke en lille smule om to tilbud, jeg kommer til at køre fra dags dato, eller fra cirka den dato, hvor den her vlog kommer op. Tilbud kommer til at omhandle online coaching og personlige træningsprogrammer. Online coaching, der er tilbud, at hvis du starter i april, eller i maj på et tidspunkt, så får du maj til halv pris. Og det er uanset om du har 2 måneders forløb, 3 måneders forløb eller derudaf. Der får du maj til halv pris. Det samme med træningsprogrammerne. Helt personligt lavede træningsprogrammer, der får I til 100 kroner, så der er 150 kroner. Så hvis der er nogen, der sidder og enten har brug for et træningsprogram, eller har brug for, at der lige skal være styr på kosten, og har brug for noget hjælp til det, til træning, motivation og det hele, så skriv endelig til mig. Enten brug formularen, der er på min hjemmeside, der er link i description, ellers send mig en mail, den står i description. Så nu tænker jeg, at jeg lige vil tage min hovedlom på. Jeg tog mig lige af derovre, fordi der var lidt irriterende på grund af min nakke. Nu tænker jeg at tage mig på, jamme noget Noah Carter, hans nye album, kom ud her den 16. Vanvittigt godt album, 9 ud af 10 vil jeg give det. Rigtig godt. Danmarks nok største chance for et internationalt rap gennembrud. Ja, det vil jeg gøre nu. Så vi begynder at bænke anden dag på mit nye program. Så der skal vi også lige have filmet ind til en ny video. Goddag sammen og velkommen til. Da jeg så redigerede den her video, der troede jeg faktisk, at jeg havde noget mere tid at skulle snakke, i, men fandt jeg ikke havde, så det bliver lidt komprimeret, det går lidt hurtigt, men jeg håber, I kan følge med. Let's get right to it. Det vi skal snakke om i dag, meget hurtigt, er accessory / weak point training, når det kommer til styrketræning, ikke hypertrofi fokuseret træning, altså muskelopbyggende træning, men styrketræning, som er det, jeg laver her. Weak points er ret forskellige, når det kommer fra person til person, men der er ofte nogle lidt mere, man kan sige, store dele af øvelsen, mange er enige om, enten er man den ene eller det andet. For eksempel her i bænk, når du har sænket stangen ud til brystet, så har man ofte enten svært ved at få presset den halvt op, eller man har meget nemt ved at få presset den halvt op, og så har svært ved at presse den resten af vejen op. Jeg personligt har det meget nemt ved at få den halvvejs op, men efter der har jeg svært for at presse den. Det kan jeg også se, hvis jeg, man kan sige, kører meget, meget tungt, at den flyver halvt op, og så går det lige pludselig meget langsomt. Så det er mit sticking point. Det, der så er godt at gøre, det er at lave øvelser, der gør en stærkere i lige præcis den del af øvelsen. For mig vil det for eksempel være spotter press, pin press, board press, sådan nogle forskellige ting, hvor jeg sænker vægten ned til det man kan sige, sted i rappen, hvor jeg har svært ved at få presset den, holder den enten der, pauser den, lægger den på noget et eller andet, og så kan presse den der. Man vil også kunne se, når man laver accessory træning og weak point træning, at vægten vil være meget, meget lavere, fordi man vitterligt kun arbejder på det stykke, man er svagest i. Men det vil have en rigtig, rigtig god carryover til din, man kan sige, competitive style bænk, din normale bænk, da du bliver stærkere, og du øver dig i lige præcis den del af øvelsen, du ikke er lige så stærk i. Det vil ikke, for eksempel for mig, ikke give så meget mening at lave pause. Nu laver jeg det selvfølgelig, hvad hedder det, som en competitive bænk, men det vil ikke så meget give mening for mig at lave rigtig, rigtig lange pauses, da jeg allerede er rigtig stærk i pause. Det hjælper for eksempel mig at lave tap and go, der er mere normal, eller der er mere, hvad hedder det, vant til pause. Så tapping kan godt være sværere for mig, for eksempel. Men ja, eventuelt, jeg kan godt lave en anden kommentar i næste video, eller i næste bænkpres-programs-video, hvor jeg lige kan fortælle, hvilke øvelser, der
af træning til hvilke weak points, og hvilke accessories, der er træning, træner hvilken del af, af bænkpres. Nu er det kun bænkpres, jeg kan også lave det med bænk og squat og sådan noget, hvis I har lyst til at se det. Så hvis I har lyst til at se det, skriv en kommentar, og jeg vil rigtig gerne lave den, for det er lige pt. Noget, jeg går rigtig, rigtig meget op i, og synes er rigtig sjovt. Så jeg håber, I har nyt videoen til videre, og så håber I, I nyder resten af videoen. Hey. Yes. Så er vi næsten hjemme, og jeg tænkte lige, jeg vil lige hurtigt snakke om min kost og hvordan jeg har ændret en lille smule. Før, der fokuserede jeg meget på at få cirka 3, nogle gange 4 måltider en dag, hvor min mængde af protein per måltid var meget stort, hvilket ikke er helt optimalt i forhold til hypotrofi og opbyggelse af muskelmasse. Men nu prøver jeg at se, om jeg kan få spist 5, måske 6 måltider om dagen. Ikke fordi man skal overhovedet, men jeg prøver lige nu at spise flere måltider med en mindre mængde protein per måltid, for at se, om det vil hjælpe den mængde muskel, jeg bygger. Så i stedet for at indtage ca. 60-70 gram protein per måltid, så indtager jeg noget, der ligner 35-40 stykker per måltid. Nogle gange i slutningen af dagen, hvis jeg kun har fået spist 3 måltider, så er jeg rigtig meget indhent, men jeg prøver at blive bedre og bedre til at spise flere snacks med et forholdsvis højt antal gram protein, og ikke bare smadre den igennem på et måltid. Fuck. Til aftensmål skal jeg lave nogle burger, men fordi det alligevel er 1,5-2 timer siden nu, at jeg spiste det der maggen, som jeg spiste til frokost, så tager vi og drikker en af dem her, som sådan en recovery drink, meget internationalt, som jeg fandt i Lidl til 13 kroner. 26 gram protein, 53 gram kulhydrat. Genial, hvis man ikke lige har tid eller lyst til at stå og lave noget mad. Så den her, som drikker jeg nu, passer meget godt med cirka hvor meget, der går en lille smule mere i nogle tilfælde, men cirka hvor meget kroppen kan, hvor meget protein kroppen kan indtage per måltid. Cirka 25-35 gram, nogle gange op til 40 gram. Kommer an på, hvilken situation jeg står i. Så ja, vi drikker den her. Jeg skal også gerne have vasket noget tøj. Nu skal vi begynde på noget af aftensmad. Nogle vil måske sige, at det ikke er et super optimalt måltid at indtage. Men, og når man bulker ligesom mig ret hårdt, så er the convenience og at det, at jeg er sikker på at ramme min protein og min kulhydrat og den mængde kalorier, jeg skal have om dagen, i høj grad vigtigere, end at det skal være sundt og clean. Lad være med at være for noget i bulker. Lad være med at hænge så meget op på, at det skal være en eller anden form for god kulhydratkilde og en god proteinkilde, og så måske en lille smule fedt ved siden af 7 gram om dagen. Det behøver det ikke. Hvis det er det, der I har, hvis det er det, I har lyst til, ofte det lige passer bedst ind i hverdagen og det tid, I har, så er det lige så godt. Til aftensmad var det som sagt burger, så det er brioche boller. Helt normalt en double stack med emmentaler, ost, en tomat, noget salat, noget romansalat, så en trøffel mayonnaise. Nu skal vi se de nye episode af New Girl, som er startet igen, hvilket jeg var meget sejt omkring. Så er det tid til at hente vasketøj. Det er bedste jeg ved. Det er faktisk vloggen, det er fandme nederen. Har kæft en lortesang. Det der er så sjovt nu, det er at her om 3 minutter, eller sådan noget, lad os sige 2 minutter måske, så slukker alt lyset, fordi det er der, hvor vaskeriet lukker. Så prøv at se, om der er ikke færdig nu. Nå, den der. 7 minutter, men den er færdig.
Jeg fandt lige ud af, at jeg har glemt vaskekurven. Som jeg kan tage det op i. Jeg kan bare bruge den her. Så nu løber vi lige op og henter den. Nå, det er dumt. Jeg siger ikke, jeg er en idiot. Men jeg har glemt nøglen. Vi har stadig lys. Det synes jeg nu er meget sjovt. Det var bare en transition. Med de klip. Jeg tror faktisk, at jeg vil slutte vloggen af for i dag. Jeg tror, jeg har været over det, jeg skulle i dag. Ellers må jeg filme igen i morgen. Men tak fordi I gav os med.